Netop her i påsken er det et år siden skovmøllen blev renoveret. Ser man på de gamle billeder, så er det svært at få øje på. Skovmøllen ligner sig selv. Vi har talt med Marcel Meyer om projektet. Det her billede, det er et fotografi, som er fra omkring år 1900. Og det viser herinde på gårdspladsen en række meget fine hestevogne. Og det viser en flok byboere inden for Aarhus, som har kørt turen herude i skoven. Og der sker et skred i romantikken, hvor bygninger som dem her og sådan mølleanlæg, for eksempel industrianlæg som her, det går fra at være et sted på landet, som egentlig er uden interesse. Det er landbrug, det er ikke super interessant. Men så sker der skred, at det bliver romantisk, det bliver fantastisk for folk at søge ud i naturen og søge tilbage til historien. Man taler om, at nationalstaterne de bliver opbygget, man har brug for en identitet. Og der er historien, det er et enormt vigtigt redskab. Man begynder at lave museer og samlinger, og den gamle by begynder at få sin fødsel. Så man har fokus på de værdier fra gamle dage. Det her billede, det er fra nogenlunde samme periode, det er fra 1820'erne, 30'erne. Og vurderer ud fra pigernes beklædning, så er vi nok sådan sidst i 20'erne. Det her billede, det er jo ikke bare interessant at kigge på, fordi det fortæller jo en hel masse om, hvordan naturen så ud og hvordan bygningerne så ud. Men der var en herre til et selskab, som kom med en rigtig, rigtig sød indgangsvinkel til netop det her. Han indledte sit selskab med at holde en lille tale for sine gæster og siger, at han var vældig glad for at komme på skovmøllen, fordi det gav ham en form for ro. Skovmøllen var en form for en konstant og ligegyldig, hvornår man kom her, så lignede det sig selv. Første verdenskrig, 30'ernes krise, 2. verdenskrig og nu midt i vores finanskrise, jamen der var skovmøllen bare skovmøllen for ham. Og når vi ser på fotografiet, kan vi jo faktisk se, at alle de små skævheder og alle de små detaljer, jamen de er der jo stadigvæk. For at en fortælling om skovmøllen kan være nogenlunde intakt, har det selvfølgelig også været vigtigt for os, hvad det var for nogle møbler og ting, vi putter ind i huset. Skovmøllen har haft mange forskellige ejere og forpagter igennem tiden, og det er klart, at ting forsvinder og noget nyt kommer til. Så der var ikke så mange, genstande, som egentlig havde fast boet her og på den måde hørte til i huset. Omvendt har vi en rigtig fantastisk antikvitetsforhandler heroppe i Højbjerg, som har været meget behjælpelig med at finde nogle af de ting, som vi har synes har været vigtige. Sådan en stol som den her, den er fra 1820'erne og har den oprindelige, originale bemaling. Den bærer præg af en masse slid, den har været brugt, og den har været måske også lidt misbrugt. Men nu den havnet hernede, sammen med et fint hjørneskab, det ved vi, det kommer fra Djursland fra samme periode. Men det ligner den type af bundemøbler eller almuemøbler, som meget sandsynligt har hørt til, hvor farverne og formerne, jamen, dem kender vi og ved, at det kunne godt have stået her. Da vi skulle i gang med at restaurere, var det selvfølgelig vigtigt at prøve at tage hensyn til nogle af de moderne behov, man kan have. Der har aldrig været et WC i det her hus tidligere i historien, og det var også en diskussion, om det skulle være her eller ej. Men det er nu praktisk, og vi er rigtig glade for, at det er kommet. Det er klart, at når man skal integrere en moderne funktion i et gammelt hus, så skal man tænke sig lidt om, og vi synes ikke, at et moderne toilet passede helt ind. Vi fandt en løsning, hvor vi synes, at der er en dialog imellem en gammeldags toilettønde eller lokumstønde og et vaskebord med servantefad. Så vi har prøvet at formidle et gammeldags udtryk i nogle moderne materialer. Det er jo et lille års tid siden, at vi slog dørene op efter en lidt større restaurering herude på skovmøllen. Og der er rigtig mange gæster, der har spurgt os om, hvad søren vi dog har haft gang i. Og det vil jeg rigtig gerne prøve at fortælle. Det er sådan, at den gamle dame her, hun var blevet lidt mør i knæene. Og hun havde brug for at få noget hjælp til at stå fast. Et hus består jo af en fodrem, som er remmen, der går under hele husets murværk og bærer huset op fra jorden. Med tiden så falder der blade ned, og der kommer skidt, og det vil sige, at jordlaget det havde flyttet sig. Det var vokset og vokset. Og det var kommet op forbi stenkanten, som man ser hernede,
og op på fodremmen. Så jordlaget det lå cirka her, og det betyder, at sådan en egebjælke her, den går langsomt i forrådnelse, og så mister den sin kraft til at bære. Jeg vil vise nogle eksempler på facaden, hvor man kan se, hvor galt det er gået hen ad vejen. Hvis man ser huset lidt på afstand, så vil man fornemme en bevægelse omkring de her vinduer, der går ned i et y. Og det er fordi, at træværket hernede har været så rådent, at tyngden selvfølgelig er søgt ned efter. Og det har givet konsekvenser hele vejen hen i facaden, hvor døren er skæv, og vinduerne de står skæve. Så der var ingen tvivl om, at man var nødt til, for at standse den her bevægelse, og få huset til at stå lidt bedre fast. Døren er jo ikke bygget skæv, der har man tværtimod høvlet lidt hver eneste år, når huset er sunket, så dørene de kunne åbnes og lukkes. Derfor så var det nødvendigt at få huset til at stå fast, og det krævede lidt mere end bare at skifte det rådne tømmer. Vi måtte have gulvene ud og have støbt nogle store betonklodser inde i selve huset, som kunne så at sige holde eller forankre den nye bygning. Udenfor har vi så skiftet det murværk eller det tømmer, som var i en dårlig tilstand, og beholdt det tømmer, som var i en udmærket tilstand. Og når man kommer som helt almindelig gæst og går lidt tæt på, så kan man sagtens skelne, at det gamle tjærede tømmer, det er bulet, og jamen, det er sådan, det bærer mærker efter tidens tand. De nye stykker, de er savet på en maskine, de er lige. Og derfor så kan man meget tydeligt se forskel på, hvad der er nyt og hvad der er gammelt. Denne her store ombygning gav selvfølgelig anledning til at prøve at rette op på nogle af de udfordringer, vi møder i hverdagen. Her kommer jo alle slags gæster, store og små. Nogle kan gå selv, nogle sidder i kørestol. Og det har været meget, meget svært at tage imod kørestolsbrugere tidligere. Når nu vi var i gang, så blev vi enige om, at det var nok en rigtig god idé, og ikke mindst også et krav fra myndighedernes side, at handicappet helt ubesværet skulle kunne komme ind i vores restaurant. Og det har vi løst med denne her rampe. Hvor vores fine, gamle Louis-Sæs-dør nu er hovedindgang og meget nemt. Husets indretning har jo også forandret sig en lille smule. Den gamle indgangsdør er, hvor den hele tiden har været. Og før i tiden, når man kom ind her, så havde vi vores bar område og kunne gå videre ind til køkkenregionerne her. I dag har vi prioriteret tingene lidt anderledes. Vi har prøvet at genoprette de gamle rumforløb her med små stuer. Ikke helt så mange små stuer, som vi ved har været her. Det har været praktisk umuligt, men tæt på. Så velkommen indenfor. Det her kalder vi skovstuen. Og her kan man sidde på bænken og nyde møllehjulets rislen udenfor, når den kører i weekenderne. Det er en meget rolig stue, og den ligner en 1820'er stue med Biedermeier-tapeter. Og de broderede gardiner, og hvad vi ellers har forsøgt at rekonstruere herude til. Over i hjørnet, der står vores brændeovn, og da vi kom i gang med rummet her, mente vi, at der måtte have været en brand her på et tidspunkt, fordi da vi rensede lofterne af for maling, der var alt sået fuldstændigt til. Da vi så kom lidt længere og fik Moesgaards arkeologer på, fandt vi præcis under det sted, hvor brændeovnen er placeret, resterne fra et åbent ildsted. Så det her har jo igennem tiderne været køkken. Den gamle dør, som vi lige er gået igennem her, den har hørt til skovmøllen i hvert fald i 100 år. Ikke ret meget mere end det. Men det var hoveddøren over i staldlængen, da stallen blev bygget om til boliger. Og den her dør lå op på loftet og var i en lidt træls tilstand, men vi blev enige om, at den kunne godt få ære og værdighed som en dør hernede i restauranten. Så nu har den fået en ny placering og en ny funktion, men den fungerer godt.